Halløj, og velkommen til. Jeg er simpelthen kommet med en ny af de her crew packs, eller jo, packs kan man godt kalde den, som jeg skal spille lidt med i dag. Jeg kan lige vise det frem, fordi jeg har lavet preset preset til hver. Der er to styles nemlig, det er lidt fedt. Så det her er sådan den nye drift i ting. Og det der så er med en, der hun har en anden style, som ser sådan ud. Den er faktisk også meget fed. Og så er der et backblink, det bruger jeg dog ikke. Jeg har lavet to presets. I kan se, den her er det den ene. Der er sådan en pickaxe. Mega fancy. Og så er der et wrap. Den er der dog kun en style. Backblinket, det ser sådan noget. Sådan her. Det passer så godt. Det gør det, men det er ikke så pænt. Den har også en anden style. Og så med pickaxen, den kan vi også hurtigt vise. Så wrappet har ikke. Pickaxen har. Den er også meget, meget fin. Meget simpel, men fin, I guess. Så det er faktisk en meget fed pack. Så indtil videre, der vi har haft. Jeg ved, hvem var den første. Så hende der Galaxia. Galaxy, jeg ved ikke, om jeg modtager hans navn. Hvilket er nok min yndlings af de tre. Og indtil videre, så er der Arrow. Jeg har ikke set Arrow. Hvis man har set Arrow, så var det sikkert mega nice. Så man godt kunne lide serien og sådan nogle ting. Men det har jeg ikke. Jeg har set Flash. Derude, det er godt. Og der er det Arrow, han er med et par gange. Men jeg er ikke sådan en vanvittig stor fan af ham. Og hende her. Altså, hun ser fed ud. Men jeg tror måske, hun bliver lidt til at spille med det der. Og det går, at det ikke bevæger sig så meget. De der klør, hun har som elsterklæde. I don't know. Men ja, lad os bare komme i gang med at game. Altså, det er en meget fed pickaxe, det her. Jeg kan godt lide den der streak, den har. Shum, shum. Man faktisk kan se, når man slår med den, når man rammer folk. Ikke dumt. Ja, backblinket, det bruger vi simpelthen ikke lige, fordi det er altså lidt, lidt stort, og jeg synes ikke rigtig, det er så pænt. Men det skulle være noget med, jeg så lige sådan en video, at når man nakker folk, og der fest, så skulle komme sådan nogle gnister rundt om skinnet. Så det kommer jo til at se rigtig meget i mig, fordi hvis der er noget, jeg får, så er jeg rigtig, rigtig, rigtig mange kills. Og så tror jeg, at jeg skal have brugt noget guld i dag. Jeg har stadig omkring de her 10.000, fordi jeg køber altid lige et enkelt våben eller sådan noget. Og så får jeg det der igen. Så det kunne godt være, at jeg lige skulle købe noget. Der er blandt andet de der nye ting, de her duelies. Den brugte jeg sådan første dag, de kom ud, fordi det var helt nyt. Og så har jeg sådan lidt glemt dem siden. Så var jeg skulle prøve at få fat i dem. Men det sker ikke, når man nakker dem her. Der kommer der ikke nogen effekt. Så det skal være kilt der selv op i kiltfilet der, eller på scoren deroppe. De her klør, de minder lidt om de der fra er det sæson 7, tror jeg. Men det er Ice, nej, det er Ice King. Han fik i til 100, han har sådan en backling. Fungerer lidt på samme måde, de bevæger sig bare ikke så meget. Så de er ikke så gale, jeg kan faktisk godt lide dem. De er ikke så distraherende, som jeg ligesom troede, de ville være. Det var da en AI, det der. Du kan bare skyde random igennem vinduet. Ej, jeg glemte at kigge! Hvad satan? Skete der noget? Det gjorde der vel nok, jeg skulle bare ikke mærke til det. Nå. Jeg går ud fra, at jeg skulle sådan begynde at lyse lidt lille, eller ikke lys, men der kom sådan noget gnister elektricitet ud fra skinnet. Det er det der, hvor jeg ikke lige kigger selv. Nu skete det sikkert igen, jeg så bare ikke. Puha. Min. Vi bruger dem her. Så tager vi sniperen med. Ja, men igen, jeg glemmer at kigge efter. Jeg ved ikke, om jeg skal have om der sker noget, eller om man skal have effekter på, før det ligesom, man kan se det. I don't know. Er noget, så har I nok set det. Fordi I kan stoppe videoen og kigge, eller jeg ikke stress i fight, sådan ting. Jeg tror, jeg skal ved mig til at spille med tag. Jeg får testskatten som regel. Jeg var dårlig til at bruge den selv. Jeg kan bedre lige charge. Han skulle bare ind. Så lad være. Det er lige været galt. Det gik galt. Hold da kæft, jeg ramte ingenting. Au. Og han smadrede mig med den nye der. Der skete absolut ingenting. Det er simpelthen fordi, jeg ikke har effekter på. Tror jeg.
Jeg vil lige prøve... Ikke sniper. Fuck. Jeg kommer lidt... Åh, det føles bare lag allerede. For helvede. Nå, okay. Jeg prøver lige. Bare lige for at teste. Hvor du han af. Åh, fuck. Og der. Okay, laser mig mere. Jeg rammer absolut ingenting. Ej, det lagger jo helvede med effekter på. Det er helt vildt. Burde jeg virkelig til... Jeg tester. Men den er ikke glad for det. Og det er ikke, fordi jeg har en dårlig computer. Og lige... Den er udmærket. Den er ikke verdens bedste, men... Ej, okay, det er forfærdeligt det her. Nå, men vi prøver lige, og så lige snart jeg har fået killer, og vi lige ser det. Så tager jeg det af igen. Den lame. Men det er ikke vigtigt. Der sker absolut ingenting. Jeg er blevet skammet. Nå. Okay, det virker så ikke. Super. Der må jeg gøre et eller andet forkert. Jeg ved ikke lige, hvad det er. Åh, meget bedre. Nå, den lame der. Der kunne være, at vi lige skulle fatte den alligevel. Og det er ham fra med lameren selvfølgelig. Of course. Han er ikke så sjov. Der er hangmats. Vi skal lige væk her. Sådan, jeg nakker ham. Nej! Det er ham. Den bitch. Og den anden. Okay. Kom igen. Jeg har stadig masser af mats. Holy shit. Ej, you're joking me. Jeg sidder fast i et fucking træ. Ej, det er for sent, synes jeg. Fuck af fæsjok og fuck i lortetræ. Altså, hvad fanden? Oh my god. Slap af med din ædik, Kors, mand. Get fucked. Wait. Der. Getting in. Der kan gå galt. Meget. Det er der ikke rammer bedre. Nå, det gik ind. Det var da sødt af ham, at han lige kunne snipe for mig. Okay, han er fucking godt looter med. Ja, ham havde jeg lyst til at fight med. Så det er fint. Ikke dårligt, ikke dårligt, ikke dårligt. Og ny style. Hvad er der? Load. Den er heller ikke dum, den her. I like it. Så har jeg lige taget den. Jeg synes, det der backbend, det passer perfekt til. Rappel, det passer nok bedre til, når man skyder. Ej, det kan godt være, jeg skulle valgte andet rap. Men... Ja. Fordi... Hvis man sniper for eksempel, der får man det ikke at se. Så skyder man en gang der. Når det bliver helt mørkt igen, inden man skyder igen. Ej, det fungerer ikke. Det fungerer med SMG og A, at røde det. Ja, det er måske ikke det bedste. Jeg magter ikke skift nu. Jeg er for doven. Ej, vi lander her, gør vi. Åh, det er dumt nu, fordi... Det fik jeg på tanke, jeg skulle bruge noget guld, og det vil jeg også godt. Jeg vil lige have Predator, men det koster jo ingenting. Nu er det en, der landede meget før mig der. Man kan gå til Big Ball, så prøv at købe den. Og så håber jeg rammer ham to gange. Ja. Yeah. Big Balls. Det er også en shotgun, hvis det går helt galt. Sniper kill. Sniper kill. Oh, for søren da. Jeg tror, han skulle besøge den der hemmelige bunker der. What han er... Oh. Okay, jeg tror, han har fisket. Og så får han et dobbelt skar. What the heck. Og han vil have skyde mig med den.
Det forstår jeg så ikke. Så skulle du have skudt med den anden, den gjorde mere ondt. Ikke meget mere, men altså. Okay. Sorry, der er jeg ked af lige at ødelægge alt sjoven, men altså... Hvad fanden har du gang i? Det er heller ikke en challenge eller sådan noget, vel? Nej, det er det ikke. Jeg ved ikke, hvad han lavede. Han hygger sig måske bare, så ødelægger jeg det. Det er faktisk lidt ked af. Ja, nu... Nå, wait. Okay, nu er det blevet min tur. Wait, cap. Uha! Nej, så du er tag, squid! Okay, vi er ikke venner, bare fordi vi er på hold sammen her, synes jeg. Og den tag der, den ville jeg have haft. Wait, er det dybt nok her? Jeg tror måske, vi får et problem. Måske. Nej, jeg tror det går. Jeg tror lige, det går. Ej, der er ikke meget fart på lige nu. Heller ikke, jeg kunne... Jo, så busede jeg lidt. Men det er ikke så dybt her. Hvorfor er der ikke nogen mennesker? Nu har jeg lige fået en haj. Der er en, der døde af... Ja, vi har takket, og han er tæt på. Han er nok inde ved pandekamanden, tror jeg. Sikkert. Så hvis vi lige vender rundt her. Ja, han er her. Okay. Laseret! Meget lidt, men... Get in! Jeg har ikke så mange match til det her, ikke? Hej! Det synes jeg, der var en succes. Ja, det tager vi med. Nu skal hegn, så de var søde ved mig. Ah, der er mange minis. Jamen, så kan vi nok have hegn med mere. Det er svært. Så skal jeg lade en masse shield gå. Jamen, det har været lidt... Altså... burde det fortsætte? Hvor fanden er hegn på, ikke? Hej! Hvad herover? Den var han klar på! Okay, der blev jeg deleted. Fair nok. Pænt god dag. Der er også en charge. Der er dem her også. Og bop, og bop. Og bop. Så mangler noget skjold. Hvad kan Maeve egentlig hende? Jeg har snakket med hende for at få hende på kort. Det der collection, men jeg tror aldrig, jeg sådan har tænkt over, hvad hun gør. Hej. Hej, ja. Ved du hvad, du skal med? Der har jeg aldrig haft forhold for. Hvad har du af våben? En sniper? Der forventer jeg nogle noscopes. Det kan jeg godt fortælle dig. Mae, vi er nødt til at bygge op, og jeg håber, at du kan finde ud af at gå herover. Hvis jeg nu pinger her... Nej. Den marker der. Kommer du herover så? Hvor er du henne? Hvor fanden er Mae henne? Hun er der! Hvor jeg kæft er blind. Noget siger mig, at hun ikke rigtig kommer med videre. Det var hyggeligt. Spild af penge, men det var da hyggeligt. Burn! Hvor er der? Hvad fanden sker der? Anda. Hvor er den der? Og så når du så skal den her, tror jeg. Okay, han har godt loot. Nu har brugt med svampe også, hvad fanden? Jeg ved ikke, hvorfor jeg løber med dem der, faktisk. Men nu gør vi det lige. Oh. Wait, Maeve, hun er på vej! Jeg tror måske, zonen når hende dog. Du kan... Du... Skide godt. Det er... Ja, nej. Jeg vil sige, du kan gøre det, og så startede jeg med du, og så vil jeg over i engelsk og sige, du can do it, men det lyder sgu da bare fucking dumt. Ja, det gør det ikke. Bare med, du can do it. I believe på dig. Du can do it. Come on. Altså, hun kæmper. Jeg tror ikke pænt på det. Nej, hun døde der. Rip Maeve. Hvad hedder hun det? Hun hedder Maeve, ikke? Tror jeg. I think so.
Hey, han løber ned i min 8. Eller han har ikke meget chance for at undvige alligevel, tror jeg. Gør jeg det her? Please ikke. Et eller andet BS. Nej, godt nok. Spørgsmål. Eller jeg spurgte engang ind til sådan om folk foretrækker tag eller charge. Nu der kommer den nye her. Nu har den været der lidt tid. Hvad kan folk bedst lige nu? Fordi jeg vil skyde på, at den er bedst kunne lide charge før. De kan stadig bedst lide charge. Men det, så det er mere dem, der kan der bedst kunne lide tag, om de bedre kan lide tag eller den her. Vil jeg skyde på? I don't know. Den brønner af. Buff. Hallo? Skal du gå af? Nej. Jeg ved ikke, om du er af. Han var der lige før. Jeg tænker ind. Så er der en, to derovre, en under mig, tror jeg. Jeg kigger på, om han sniper. Fuck it. Masser liv. Skyder han min shotgun derfra? Hvad fanden laver han? Altså, det var ikke en AI, det er vi enige om. Han byggede for meget til det, der var en AI. Hvor havde han guld? Er stadig væk fra den afstand der. Gør den så? Det kan godt være, han ved, at jeg er noget, jeg ikke ved. Altså, jeg synes ikke, det gik dårligt det her. Vi fik da et win med begge styles. Det er da meget lækkert. Jeg fandt aldrig ud af det der med det der reactive noget der med, at den skulle lyse, når man fik kills. Det kan godt være, man bare skal have alle effekter på. Jeg ved det virkelig ikke. Det kan være, der er nogen af jer, der ved det. I don't know. Men tak fordi I så med på den her video. Hvis I kunne lide den, giv mig gerne like og abonner på kanalen, hvis det kan man så pris på. Og så må man bare have en rigtig god dag. Hej.